velkommen. Jeg skal nu prøve lige at se, om jeg også kan få delt skærmen, og må ikke det kan lykkes. Jeg håber, I alle sammen er nu med. Og forsiden her er baggrunden for min præsentation her. Det er Folgefonder gletsjeren, som pryder forsiden på den sidste af de hovedrapporter, der kom fra arbejdsgruppe 1 under IPCC. Og i virkeligheden så er sådan et foredrag, som jeg nu skal holde for jer, det er jo fyldt med en masse akronymer og forkortelser. Og det er noget af det aller værste ved mange af de her ting, som når man skal præsentere noget, som bliver komplekst for mange mennesker, og sådan så det på en måde bliver transparent. Og det vil jeg så alligevel forsøge, og jeg skal beklage mine slides på engelsk, fordi det er lidt nemmere samtidig at have et foredrag med, som man kan bruge i flere forskellige sammenhænge, men jeg er sikker på, at I nok kan forstå pointerne alligevel. Så det, jeg vil bruge lidt tid på, det er at prøve at give jer et indblik i, hvad er IPCC eller FN's klimapanel. Og hvorfor er det, at det har fået sådan en stor magt, kan man nærmest sige. Hvorfor har det fået så stor effekt, hvad de her rapporter siger om klimaet? Hvorfor er det ikke bare videnskaben selv? Og det betyder noget, det handler noget om, hvordan er den kredibilitet, som man kan tilskrive IPCC. Hvor kommer det fra? Og det fører direkte ind i, hvordan klimavidenskaben i bred forstand bliver et aktiv i beslutningsprocesser. Så jeg vil tage lidt udgangspunkt i nogle statements, som jeg er sikker på, at I alle sammen har set i en eller anden version. Men den første IPCC-rapport, den kom tilbage i 1990, og et centralt statement, det har jeg jo skrevet ned her, og det er direkte citeret fra rapporten, det er, at stigningerne i drivhusgaskoncentrationer, det vil øge drivhuseffekten, hvorved at der vil være en resulterende øget opvarmning ved jordens overflade. Det var sådan en meget bred pensel-statement, som satte dagsordenen for klimadiskussionerne over de sidste 30 år. Den her rapport blev efterfølgende fulgt op af en rapport, der kom 5 år senere, fordi man blev opmærksom på, at der kommer ny viden til, der var ny forskning, og i den var et statement, som jeg ved har taget meget lang tid at komme frem til, og derfor vil jeg sige det på engelsk, fordi mange af de her ting mister deres værdi, når det bliver oversat, hvilket jeg håber vil blive klart, når jeg kommer lidt længere ind i processen om, hvordan de her statements kommer. Og der stod at læse, at the balance of evidence suggests a discernible human influence on global climate. Og nu taler jeg dansk, og I mange af jer som nordmænd, I vil også snuble lidt over nogle af ordene her, hvis ikke man bruger dem til daglig. Vores ordforråd i det skandinaviske sprog er jo ikke så levende som det engelske, og der er ord som discernible er noget, som de færreste vil tænke på at bruge, når man skulle skrive noget selv. Og jeg vil prøve at komme lidt ind på, hvordan sådan nogle ordvalg dukker op. Reflekteret lidt over det, så kan man sige, at i hele klimadebatten, så dukker mange af mine kollegaer og jeg selv også op samtidig i sammenhæng, hvor man ikke måske tænker så meget over, man også bruges. Men for eksempel i den her cartoon, som I vil lige se et par eksempler på, hvad der sker fra en australsk cartoonist tilbage i forbindelse med den sidste hovedrapport udkom, havde den her opfattelse lidt af, hvordan tingene foregår i IPCC-regi. Man kan sige, det er de 2 måder at fremlægge de statements, jeg foreløbig har præsenteret jer for. I 2001 kom yderligere en rapport, There's New and Stronger Evidence, hedder det nu, og det taler man mere om opvarmningen de sidste 50 år. I 2007 kom en ny rapport, og nu er vi i gang med de rapporter, hvor jeg selv har haft en finger med i spillet til formuleringen af nogle af teksterne i rapporterne. Og så kommer vi igen i det her med discernible, men det er samtidig med, at det nu flyttet til at ikke kun handle om den globale
middeltemperatur og opvarmningen. Den handler om andre aspekter af klimaet. Og reflekteret i den tidslinje i, hvor offentligheden har set de her ting, så kan man sige, at dette statement fra 2001 og siden i 2007, men det er ligesom det, der har været beskederne. De er blevet sagt igen og igen. Og samtidig med har vi jo så haft en proces, der har kørt i den politiske og mere FN-regi med først Kyoto-protokollen, og dermed, eller inden den, så havde vi FN's klimakonvention, hvor medlemslandene mødes og diskuterer. Og som bekendt var jo ideen, at man skulle have en afløser af Kyoto-protokollen allerede tilbage for godt 10 år siden ved et møde i København. Og der spillede de her rapporter jo tilbage ind til for at diskutere, hvordan man kan etablere en klimaaftale. I 2013 kom den sidste hovedrapport, 2013 og 14, hvor jeg har været også med til at formulere nogle af de sætninger, som er i den. Og der kan man sige, at der er der endnu en gang skruet lidt op for, hvor meget man kan sige om i forstand af, hvad er klimaets tilstand, og hvad skyldes forandringerne. I samme lille refleksion kan man sige, at det her er billedet, som mange har set på, hvordan det er blevet modtaget. Efter den rapport dog ved vi så, at i FN-sporet så har sammen i 2015 IPCC's, eller rettere sagt klimakonventionens lande, til en aftale, hvor man er mødtes om og med ønsket om at mindske klimaeffekterne og holde begrænset temperaturstigningerne under 2 grader og om muligt 1,5. Ikke desto mindre så ved vi jo med bevægelser, som for eksempel fra ikke mindst en svensk skolepige, at det er som om at modtages ude i den virkelige verden, som om der virkelig ikke sker i alverden. Ikke desto mindre tror jeg ikke, at det er den rigtige måde at se tingene på, og det er det, jeg nu vil prøve at tage med ind i. Stadigvæk er det lige vigtigt at holde styr på, hvad er egentlig FN's klimapanel eller IPCC. Det blev etableret helt tilbage i 1988, efter en række miljøtopmøder, og ikke mindst på grund af Grundlandsrapporten, der kom tilbage, også nogenlunde her omkring, hvor miljøet altså pludselig kom på dagsordenen. Og der blev et ønske om at få i udredninger om, hvad var egentlig op og ned i hele diskussionen om, at der var global opvarmning, og at drivhuseffekt var noget, der handlede med at gøre, om vi øgede mængden af drivhusgasser. Og på den baggrund var der et ønske i FN om at få lavet et organ, hvor man kunne gøre det rigtig formelt. Der var også et stort pres samtidig med fra bottom up, kan man sige, at videnskabsfolk, ikke mindst i Europa og USA, som gerne ville benytte deres kontakter til beslutningstagersystemet til at få formidlet, hvad var den egentlige viden på området. Og her var ikke mindst Bert Bolin fra Sverige en meget vigtig spiller. Man etablerede klimapanelet med den klare mandat, at det skulle, og jeg læser det på engelsk, assess a comprehensive, objective, open and transparent basis, the scientific, technical and socioeconomic information relevant to understanding the scientific basis of risk of human-induced climate change, its potential impacts and options for adaptation and mitigation. Det er en stor mundfuld. Det spiller stort set alle videnskaber. Alt, hvad der har det mindste med klima at gøre, er ligesom bygget ind i det mandat. Ideen er, at de her vurderingsrapporter, de skal primært være baseret på peer-reviewed litteratur, der er publiceret, og derudover er der selve organisatoriske for IPCC, som efterhånden er blevet systematisk gennemgået og etableret, ligesom en række andre af de aktiviteter, der ellers er i FN-regi. Sidst men ikke mindst, så er det ikke IPCC's opgave selv at udføre forskning, eller for den sags skyld have målekampagner
eller lignende, der kan være med til at monitorere klimaet eller relaterede parametre. Så det vil sige, at selve IPCC er præcis, hvad dets navn indikerer. Det er et intergovernmental body, og det vil sige, at det ret beset er et forum for medlemslandene, som har en opgave om at kunne levere de her rapporter. Og det her videnskaben kommer ind, fordi i stedet for at indkalde diverse eksperter, så er det efterhånden blevet til, at man internationalt har en række. Der er 3 arbejdsgrupper, som vi vil komme ind på, der hver især er etableret i forskellige lande, men har et mandat til at etablere forskerhold og forfatterhold, der kan skrive de her rapporter. De 3 arbejdsgrupper, de består af en arbejdsgruppe 1, som er der, jeg selv er været tilknyttet igennem årene, der vurderer de videnskabelige aspekter, altså primært naturvidenskabelige aspekter af klimasystemet og klimaforandringer. Arbejdsgruppe 2 kigger på følsomhed af socioøkonomiske og naturlige systemer i forhold til klimaforandringer, både negative og positive konsekvenser af forandringerne og mulighederne for at tilpasse sig klimaforandringer. Arbejdsgruppe 3 ser primært på mulighederne for at begrænse drivhusgasudslip og andenvis imødegå klimaforandringer. Derudover er der kommet en slags politimandsfunktion ind, i hvert fald i den forstand, at hvis man skal lave aftaler, er det vigtigt, at der er nogen, der kan følge op på, hvor kommer alle de her drivhusgasser fra, og hvem leverer hvad. Og den her taskforce, den er kommet til sidenhen, og den har jeg ikke gået så meget ind i det her foredrag. Sådan som alle mulige af den type organer, så er det primært ganske standard, kan man sige. Der er en plenarforsamling, der mødes cirka en gang om året, hvor man kan sige, at man vedtager og godkender, hvad der måtte være af materiale, som bliver produceret fra selve IPCC, altså for de aktiviteter, der måtte være. Der bliver truffet beslutninger og givet mandater på arbejdsplaner for arbejdsgrupperne og taskforcen, og der bliver diskuteret og defineret strukturer og outlines af de rapporter, man måtte ønske sig, som er på vej. Derudover er der selvfølgelig sådan noget som almindelige procedurer og et budget og den slags ting. Og så vælger panelet selv en chair, som er gået hen og blevet en meget synlig person i verdens dagsorden, som tiden er gået. Der er et bureau, som har medlemmer og er typisk videnskabelige funderede medlemmer, som kommer fra medlemslandene og bistår primært formanden med at få de opgaverne løst. Og der er så selve bureauet består af den her chair, og så de holder deres opgaver selvfølgelig for at se, at arbejdet skal forløbe som ønsket. Det er struktureret sådan rent fysisk, er der et kontor ved WMO, som er altså verdens meteorologorganisation, der ligger i Genève, ligesom en lang række andre af FN's større organisationer. Og derudover så har de her arbejdsgrupper en taskforce og en teknisk support unit, som understøtter arbejdet i hver arbejdsgruppe, og de er finansieret af specifikke medlemslande, som går ind og stiller det her til rådighed, og PT er for eksempel arbejdsgruppe 1, huses i Frankrig, hvorimod arbejdsgruppe 2 ligger i Tyskland, og arbejdsgruppe 3 er delt imellem nogle lande, som jeg forstår det. Den sidste sæt rapporter, det har et billede af her forsiden. Der kommer ud over de her hovedrapporter også nogle specialrapporter, og dem vil jeg ikke gå så meget ind i. Men et af elementerne af det her, det er, at de her 3 arbejdsgrupper arbejder lidt i siloer, men i et forsøg på at trække så meget information ud som muligt, så laver man også det, der hedder en synteserapport, hvor man efter man har nået til vejs ende med hver af de 3 rapporter, prøver at bringe materialet sammen, så man kan ligesom syntetisere det.
dog uden at man ligesom laver nye vurderinger. Så man siger, at synteserapporten bringer noget igennem, som man allerede er nået til vejs enige om med, i forhold til, om man er enige om rapporternes indhold. Så derfor så kan man sige, at synteserapporten bringer sjældent noget nyt til verden, men den bringer til gengæld tingene sammen, og er ofte den rapport, som man vil sige, man læner sig op af i beslutningstagerprocessen, og ikke mindst i for eksempel Conference of the Parties, der ser på konsekvenserne, og den måde, man kan sige, at man får et billede af hele paletten af klimaforskningen. Den måde, man så får lavet de her rapporter, og det er jo selvfølgelig her, hvor den her review-proces begynder at blive relevant. Jeg starter med at tage slutningen. Det her er et billede fra den 4. hovedrapport, altså tilbage i 2007, arbejdsgruppe 1, endelige beslutning, og hvor man godkender rapporten i plenarmøde. Og hvordan godkender man nu videnskab, spørger man sig selv. Jamen hele processen består i, og jeg kommer lidt nærmere ind på de enkelte delrapporter, at man har kapitler, der bliver skrevet i rapporterne, og undervejs i en reviewproces, så begynder man at ekstrahere noget centrale beskeder fra de forskellige kapitler, der bliver løftet op i et summary for policymakers, der også går igennem en grundig review via medlemslandenes regeringer, og det vil sige typisk udpeget eksperter fra medlemslandene, som laver et review, som oveni det ekspertreview, man ønsker, og som de enkelte kapitler går ind i, selvfølgelig også kigger på, hvor relevant selve rapporten er i forhold til et beslutningstagerberedskab. Og den proces af det her summary for policymakers, som er et summary, men måske endda ikke så kort et summary, som mange policymakers gerne vil have. De ender typisk op med at være 15 og samtidig helt op til 20 sider. Det er ikke mange, der har tid til at læse så meget information og huske det. Men omvendt så er processen med at få den her rapport på plads, summaryet, det foregår ved, altså først har det været i review, og så har man en proces til sidst, hvor man går rapporten igennem summaryet, altså linje for linje. Og det er, som det viser på billedet her, en ganske omstændelig proces. Hver eneste kapitel, hver eneste linje er oppe på skærmen, og man har en diskussion af dem. Det er jo ikke sådan, at diskussionen udelukkende foregår i rummet, fordi det har jo været meldt ud før, hvad review-kommentarerne måtte være, og forfatterskabet har forholdt sig til dem, og så gennemgår man den så i plenarmødet med alle medlemslandene til stede. Og det typiske er, som jeg vil kunne se på det her udsnit, som er et kapitel, der handler om noget ganske centralt, nemlig den her statement, som jeg også læste op tidligere. Most of the observed warming over the last 50 years is likely to have been due to the increase in greenhouse gas concentrations. Det står med rødt her, hvilket indikerer, at det er noget, som er blevet skrevet mens mødet finder sted. Der står nogle andre ting i sort, og noget, der er udstreget. Det kender I sikkert Word Track and Change godt nok til at vide, hvad det kunne være. Langt det meste af det, der foregår på den her proces, hvor man som forfatter og reviewer, som læner sig på de review-kommentarer, som de har set ind før, kommer til konsensus om. Det handler om, at der er masser af meget videnskabelig sprogbrug, som eksempelvis i den sætning her, der hedder temperature extremes, og så har der stået and atmospheric circulation patterns, sådan og så videre. Der er der blevet streget atmospheric circulation, og mange af jer ved, hvad det er. Men hvis jeg havde skrevet vind, så ville I vide det bedre. Så der er sådan en række ting af den type. Langt det meste er faktisk wordsmithing i den forstand, at det prøver at gøre budskaberne klarere og tydeligere. Men der er også videnskabelige knaster, som kunne handle om, at man vil have et budskab frem om for eksempel most of the observed warming. Står der i kursiv likely. Hvad betyder likely? Så der ligger en proces forud til sådan et sprog, som der nu findes der guidance notes til den slags,
Og så det er velkalibreret, hvad det betyder, i hvert fald i arbejdsgruppe 1-regi. Den måde, det betyder jo blandt andet, at der kunne være nogle lande, som havde så en interesse i, at man kunne reducere vigtigheden af en bestemt type viden, og ville måske gøre det her likely til et andet, mindre stærkt udtryk. De kunne se en interesse i, at er informationen til stede til, at vi virkelig kan understøtte, at det er sandsynligt, altså med mere end 60% chance for, at det her er rigtigt, altså kun under 40% chance for, at man er forkert. Eller kunne man have skruet op for det, så det var very likely, altså det ville så være mere en jeg kan ikke huske det i hovedet, men en størrelsesorden 90% chance for, at man har ret. Den slags ting kan der faktisk gå lidt tid med at få diskuteret, men det bliver diskuteret på basis af den videnskabelige evidens. Så det vil sige, at den konsensus, der kommer i sidste ende, den handler om, at der er ikke nogen lande, der kan komme op med videnskab, der reelt set modbeviser eller trækker i en anden retning. Og hvis der er ting, som trækker i forskellige retninger, så er det som regel sådan, at den type information aldrig nåede til summariet for policymakers, fordi man så skulle bruge alt for meget kraft og krudt på at sige på den ene side, på den anden side. Det kan man gøre nede i selve rapporten. Så har man en lille uges tid til det her, 5 arbejdsdage, og det typiske billede er, at det bruger man 6 til, og så bliver man enige om, at til sidst er man tilfredse, og der er ikke nogen lande, der siger fra. Alle godkender rapporten, og når man har accepteret summariet, så godkender man den underliggende rapport, hvor nødvendige mindre ændringer skal finde sted, som for eksempel dette er noget, der har stået som et executive summary i et kapitel. Der er det klart, at hvis ordlyden har været atmospheric circulation, men nu hedder vind, ja, så skal man ændre den slags tilbage. Så kan man sige, at hele den proces, som handler om det her, den er nu åben. Det er sådan, at man kan få alle review-kommentarerne, der er sendt ind, de er offentligt tilgængelige, og tilsvarende forfatternes svar på det, sådan så man kan helt transparent se, hvad det er, der er sket. I modsætning til måske meget videnskabelig litteratur, så er det sådan, at alle reviewer er kendte med navnsnævnelse eller landsnævnelse, hvorimod der er altså ikke nogen anonyme reviewer med på det her overhovedet. Selve godkendelsesmødet, det har karakter af, at det foregår bag lukkede døre, så det er heller ikke transparent, kan man sige. Omvendt, så er der 196 medlemslande til stede, så hvis i en konspiration man skulle have 196 lande til at være enige om, at nu har vi nået enighed, så er det svært at forestille sig, at man kunne gøre det, uden man rent faktisk var enige. Så det er det eneste sted, hvor tingene foregår, skal man sige, uigennemsigtigt. Der er 2 andre steder, hvor man kan sige, at det heller ikke er fuldt og klart tydeligt. Det er, hvordan blev forfatterne valgt? Hvem gjorde det? Der er en proces, som er åben og tydelig, men hvordan, kan man sige, chairs og arbejdsgruppernes taskforce og co-chairs, hvordan vælger de deres hold? Det er svært at gøre mere åbent, end at se, hvem der er indstillet, og så se, hvem der endte med at blive valgt. Og ligesådan så foregår der jo naturligvis en interaktion imellem forfatterne, og der vil være nogle forfattermøder, som jeg lige skal runde her om lidt, som også foregår uden eksempelvis pressens tilstedeværelse. Omvendt er det sådan, at der er flere af disse møder, som efterhånden har deltagelse af det ene forskerhold efter det andet, som kommer og holder øje med og ser og studerer, hvordan forskerne arbejder, når de skal skrive og diskutere, hvad der skal stå. Så hvad er der så for nogle aktører, der er med til at skrive? Der er på de forskellige kapitler det, der hedder en coordinating lead author, og det er den rolle, jeg har haft i de 2 sidste hovedrapporter.
som er ansvarlig for koordinationen af det hold, der skal skrive, som alle sammen er forskere med en passende CV, der giver dem de nødvendige styrke til at kunne bistå med at skrive en vurderingsrapport. Det typiske er her, at der skal være en god balance, i hvert fald inden for hver eneste arbejdsgruppe, i geografisk repræsentation. Der også tilstræbes med hensyntagen til, at man har en god repræsentation af mellem kønnene. Der er en række af alle de problematikker, som man kender fra FN-apparatet, der er nedfældet i, hvordan forfattere og CLA's skal udvælges. Lead authors, det er det hold, som reelt står for at få skrevet rapporten, og deres opgave er at kunne repræsentere et balanceret billede af den videnskab, der er. Hvor skulle der være områder, hvor man har kontroversiel information? Det typiske billede af, hvor det kontroverserne opstår, er jo nok i højere grad andre steder end i arbejdsgruppe 1. Der er jo for eksempel, når vi ser på mulighederne for at imødegå klimaforandringer og reducere udslippene, der er nok en række andre elementer der, som giver anledning til en større diskussion end de fakta, der ligger omkring, hvad vi kan hive ud af observationer fra klimasystemet. Men samtidig med, så er det også naivt at tro, at selv med hold på 15 stærke forskningspersonligheder, at man kan dække det hele, og derfor så har man også behov for at kunne indkalde ekstra mandskab, og det er overladt sig til forfatterne at finde de nødvendige contributing authors, der kan levere den specifikke information, som man måtte efterspørge. De kapitler, jeg selv har arbejdet på, det har været det handler sig mest om regional klima. Hvad foregår der i Europa? Hvad foregår der i Asien? Og jeg må sige, at de hold, vi har været i, så er det et eksempel er, at vi manglede fuldstændig ekspertise på, hvad sker der i Centralasien eksempelvis. I mange af de tidligere sovjetrepublikker. Så selv med en russisk kollega ombord, kunne man ikke dække alle de her ting. Så det typiske billede der er at få inviteret nogen, som har den her ekstra information til stede, og kan være overblik over, hvad for nogle publikationer der findes. Derudover så er der en behov for at holde styr på review-kommentarerne. Og jeg har jo ikke snakket særlig meget om review-processen endnu, for det er der egentlig heller ingen grund til, fordi den ligner, hvad man kender fra den videnskabelige verden. Men det er jo sådan, at når man skal skrive så store rapporter, så er der rigtig meget, der kan gå galt på tværs af kapitler og på tværs mellem rapporter. Og her har man fundet ud af, at der er et behov for at kunne koordinere, hvordan review-kommentarerne håndteres. Og til det opgave har man defineret en funktion, der hedder review editors, som tager temperaturen på, om de forskellige kapitler følger instruktionerne, der kommer fra review-kommentarerne, og ikke mindst om de håndteret fornuftigt og ordentligt, og besvarer de kommentarer, der måtte komme. Og simple ting, som synes i et almindeligt review at være som man ikke kan overse, det kan man godt i de her review-kommentarer virkelig stort. Eksempelvis så kan der jo ske det, at man har en første runde, at kapitlet er skrevet, så går det til ekspertreview. Der kan komme nogle kommentarer tilbage, som gør opmærksom på noget litteratur, gør opmærksom på nogle statements, som man ikke finder er relevante og rigtige. Og så ændrer forfatterne det i overensstemmelse med, hvad det de finder, og får at vide af den nye information. Og så kommer der til det næste omgang af review nogle nye kommentarer, der måske trækker tilbage i den oprindelige retning. Og der vil man typisk med så mange kommentarer, der er her, simpelthen have svært ved at holde styr på, hvad har man sagt, og hvad var vigtigt, og så man ikke modsiger sig selv. Og det er jo ekstremt vigtigt for hele IPCC's troværdighed, at kapitlerne ikke sådan lidt tilfældigt kommer til at modsige sig selv,
internt mellem kapitlerne, men heller ikke imellem de forskellige versioner, der eksisterer. Og den sidste og vigtigste element i hele processen, uden den, så det er dem, der reviewer det. Ekspertreviewerne, de er blevet inviteret ombord til de 3 mulige review-runder. Der er først en sådan uformel runde, hvor man kan sige, at man som forfatter har fået en opgave, der er stukket et outline ud, og så prøver man at lave sit første udkast til det. Og velvidende, at man er langt fra i mål, men er vi på rette spor, det gør man jo ved, at man får de venner, som også er gode til at fortælle en, at her går det ikke så godt. Og det man har brug for, man har ikke brug for at vide, at man skal starte forfra, man har brug for at få at vide et kollega-klap på skulderen, så det foregår sådan set, det er en uformel runde. Men derefter kommer en første review-runde og en anden review-runde, og første runde, det er efter, at det, der hedder focal points i medlemslandene, har annonceret, at nu kan man melde sig som reviewer, og så kan man, hvis man har et CV, der dokumenterer, at man rent faktisk har en smule forstand på det, man gerne vil lave review på, så kan man komme ind som reviewer, og så kan man på almindelig vis indsende sin review-kommentar. Det indgår i processen og bliver håndteret til, der kommer et second draft, som bliver sendt rundt til review igen, men denne gang hedder det government review, fordi der er ideen, at kapitlerne ikke bare ses af eksperter, men af eksperter også udpeget af medlemslandene. Ofte så bliver det uddelegeret til eksperter rundt i landet, uanset om de har noget med regeringen at gøre eller ej. Men så der er en stærk grad af faglig ekspertise i disse review. Og for ligesom at vise, hvordan det spiller, så tager jeg lige et skridt igennem dagsordenen og tidsplanen fra den 4. hovedrapport. Det kører nogenlunde på samme måde hver eneste gang. Men det starter med, at man har et møde. Det her ligger tilbage i september 2004, hvor man blandt andet kan kortlægge, hvad man har behov for af ekstra viden fra ekstra forfattere. Så går der nogle måneder, så skal man have det her zero order draft klar, som man sender ud til et venligt review. Jeg springer lidt hurtigt igennem det her, sådan, så man kan sige, at man arbejder frem til, at man har fået kommentarerne tilbage til, at man har et behov for at mødes igen. Nu om dage foregår disse møder, ligesom vores møde i dag. Ellers mødes man ude i forskellige steder i verden, hvor nogle af tingene ved at mødes online er jo, at man kan være lidt effektiv i forhold til rejsetid. Men den anden ting er, når det er et verdensprojekt, det er, at det er meget, meget tungt at arbejde 24 timer i døgnet, fordi alle mennesker jo har en forskellig tidszone at arbejde fra. Men når bevæger man sig et godt halvt år ind, så har man det her møde, som skal tage højde for de her kommentarer, og man arbejder videre med sit første order draft. Og herefter begynder tingene at tælle, fordi nu kan man som offentlighed, hvis man har interesse i, så kan man gå ind og se, efter rapporten er godkendt, hvordan så første order draft ud, og hvordan ser review-kommentarerne til det ud, som bliver samlet sammen og kommer tilbage som endnu et halvt år efter, og til tredje møde, hvor man får forsøge at holde sig til de kommentarer. Så arbejdes der videre, hvor det samme procedure følges. Man får kommentarerne tilbage, og hvorefter man mødes igen til et sidste møde, hvor man forholder sig til disse andenordens kommentarer fra regeringerne. Samtidig med har man nu kommet så langt, så man kan have nogle robuste statements, som kunne være sådan nogle kapitlernes executive summaries. Hvad finder de som det vigtigste, der spiller ind på dagsordenen, som kan finde vej til summariet for policymakers. Og det betyder, at man på det tidspunkt her begynder at have et skrivehold, der skriver summariet, sådan en anden del, der hedder et teknisk summary. Og det går også ud i review, samtidig med, at man så færdiggør
de enkelte kapitler. Og så her efter godt og vel 2,5 år, så er man nået til vejs ende ved et plenary møde, hvor summaryet gennemgås linje for linje, som jeg viste før. Og det foregår i samarbejde mellem de hovedforfattere, CLAs, som var ansvarlige for kapitlerne. Så når man kommer til det kapitels indhold, så vil det være disse hovedforfattere, der er med på podiet til at forhandle den endelige tekst på plads, som skal være i overensstemmelse med den viden, der er, og så kunne dække det behov, som der egentlig er efterspurgt i forbindelse med det mandat, som IPCC havde. Det var sådan hele processen, og det er selvfølgelig det, der er medvirkende til, i min optik, at klimarapporterne, de har så stor en gennemslagskraft. Det er, at det er ikke kun videnskabsfolkene, som med deres stærke egoer og videnskabelige styrker, der har kunne sætte dagsordenen. De bliver nødt til at blive testet på, om den viden, man har, den nu også kan imødekomme de spørgsmål, der ligger til klimaproblematikken, som stilles fra det mere beslutningsmæssige perspektiv. Det jeg vil slutte af med her så, er at kort løbe igennem, hvordan sådan man kan sige på insiderviden om, hvordan det fungerer, når man så skriver det i et sådan kapitel. Her er det hold, som jeg sammen med min medhovedforfatter Bruce Houghton fra Sydafrika skulle arbejde med i forbindelse med den her rapport. Der kendte jeg måske en håndfuld af dem i forvejen. De øvrige kom til og skulle være med, og jeg havde ikke nogen forudanelse om, hvem de var. Og det, som jeg vil se, kommer de fra rundt hele jorden, og vi havde virkelig talrige længe inden man tænkte Zoom og Skype-møder, rigtig mange telefonmøder for overhovedet at få tingene til at spille. Her er et møde senere, hvor man mødes i Beijing, men det vigtigste, jeg gerne vil komme ind på, det er, at hvad sker der undervejs? For eksempel er der jo nogle ting, når man skal skrive rapporter, så har man nogle helt objektive kriterier, man skal lande på et eller andet antal sider. Og vores submitted draft her, første order draft, det havde 205 sider. Det modtog tilbage fra første order draft 1450 review-kommentarer. Det fyldte næsten lige så mange sider, som de sider, man skrev. Et eksempel af de venlige karakterer. This chapter is written very nicely, taking into account most of the important achievements during the last years. Tak, det kan man jo kun sige kvittere for. It was a privilege to read. Men så kommer der sådan noget som all the many claims of what is likely have no scientific basis. Så det er jo ligesom en noget anderledes kommentar. I estimate the chapter is about 48% over the target. Så det er alle mulige ting. 1450 kommentarer er bestemt ikke alle sammen substans, men omkring en fjerdedel af kommentarerne kræver virkelig, at man kigger nærmere på, er der noget, man har overset, noget, der mangler, er der noget, der er misforstået. Og så skal man huske på, at det er det, der hedder en vurderingsrapport. Det er ikke det, de fleste videnskabsfolk er trænet til. Vi skriver i bedste fald måske et review. Man behøver også ikke at forholde sig til, om hvad er det, der er det bedste og mest rigtige og mest relevante information i forhold til en proces. Det er ekstremt vigtigt her. Nødt til at stikke sit hoved ud og sige, jeg synes, det her er vigtigt. Og så kan man få kritik for det, men det er det, der er hele ideen med en vurderingsrapport. Så blev der reduceret lidt, så sendte man 155 ud til review. Det vil sige, at det lykkedes at reducere med 25%. Resten må komme senere. Og så pludselig opstår der ting, som at man skal have, er der noget, der flyttes fra et kapitel til et andet. Det er ting, man vel alle vil vide, hvis jeg har skrevet en bog. De her ting opstår. Men her er det pludselig begyndt at være ekstremt presset, fordi tiden at få de rigtige tråde sammen gør ikke opgaven nemmere. I forbindelse med den anden runde, så kom der
en række e-mails, vil jeg gerne sige, jeg lavede en lille opsamling på det, knap 1000 e-mails, der havde fra mine medforfattere eller folk, der gerne ville bidrage. Men størstedelen af dem, de kom inden for de sidste 2 måneder, og en rigtig væsentlig del af det kom inden for de sidste ganske få dage hen imod deadline. Og det var jo selvfølgelig de langt de fleste af dem krævede. Og det betyder jo, at sådan tidsmæssigt brugte jeg jo ikke kun mig, men mange af mine kollegaer, al vores tid i det her tidspunkt, hvor man skriver, og ikke mindst den sidste uge op til aflevering. Jeg tror ikke, der var mange, der sov ret meget. Jeg tror, det er et velkendt problematik op til deadlines. Men her er så fra det sidste forfattermøde, hvor trådene skal falde på plads. Man skal lave den endelige version. Og der synes jeg måske, det var sådan lige en lille social observation her, hvor vi alle sammen sidder på skærmen. I den virkelige verden kunne man jo faktisk godt se, at der var også det her lille sociale eksperiment om, hvordan gebærder man sig til det tydelige første møde. Der er sådan cirka lige knap 2 år før det sidste. Der er sådan noget kropssprog, der er lidt anderledes. Der er ligesom opfattelsen af, hvad et team er. Den har flyttet sig lidt. Det var også i sig selv en fantastisk oplevelse. Sidste runde ved det var lige for at sige, hvor mange kommentarer kom der. Og der kommer nogle meget mere tunge review-kommentarer. For eksempel her fra en af regeringerne, as an overall impression, the chapter is excellent. Dejligt igen. Men så kommer der den her slags. The inclusion of a better regional projection is an important stop. Og hvis I læser det her igennem, vil I kan se, at meget af det her, det bliver minder om. It's important to keep in mind that governments, since they have to develop adaptation and mitigation issues at national levels and so, har brug for meget mere specifik viden. Så der kommer nogle ønsker til et kapitel fra regeringerne, som ikke nødvendigvis kan imødekommes fra videnskaben, men man bliver nødt til at forholde sig til det. Så vil jeg bare sige, inden jeg runder af, at det store ting er jo, at der faktisk sker noget i den sidste runde, der aldrig er blevet reviewet. Det er altså det, der kommer ud. Der er det kun summary for policymaker, der er blevet set på. Og jeg vil ikke gennemgå, hvad jeg havde her, fordi det er stort set det samme. Det endte med, at vores kapitel blev lidt længere, end det oprindeligt var planlagt, men det kunne alt sammen være i et trykt eksemplar. Og sidst men ikke mindst, var der faktisk statements i kapitlet, som kunne løftes helt op til summary for policymakers. Der har været forskellige ting undervejs. Der var en leak af e-mails, det kaldte ClimateGate, tilbage i 2007-8 stykker. Og det gjorde, at man kiggede på hele IPCC. Så Inter-Academy Council blev bedt om at lave en undersøgelse af, hvordan IPCC's procedure var. Og den undersøgelse kom jo ud ganske tilfredsstillende set fra IPCC om, at man kan ikke gøre tingene meget bedre, end man gør, men man kan dog implementere forskellige ting, der gjorde processerne mere transparente. Og det er implementeret, og der er på nær de 3 ting, jeg nævnte før, så er der stort set ingenting, man ikke kan selv støve informationen op, hvis man ønsker at ville have det. Og med det, så vil jeg slutte med et par billeder fra nogle af de turistting, der dukkede op undervejs. I disse tider som klimavidenskabsmænd, skal man jo være bevidst om, at jeg har bestemt haft et ganske betydeligt carbon footprint selv, for at være med til at fortælle alle andre, at nu må I gøre noget ved det. Tak.